Hej, det er Alex. Velkommen til modpacken Nature's Beauty. Det er en modpack, der er lavet sådan, den ligner vanilla rimelig meget, og der er få mods i, der sådan gør naturen smukkere. Der er ikke nogen mods i, der gør, at du skal bruge avancerede maskiner og sådan noget, men der er få mods her, der, der gør, at verden kommer til at se pænere ud. Den kører i Minecraft-version 1.12.2, det vil sige den nyeste udgave af Minecraft, og den er lavet af den YouTuber, der hedder Wells Knight. Så lad os prøve at se, vi laver en ny verden her, vi kalder den Slice.dk. Og vi kan prøve at lave seedet til at være det samme, hvis I har lyst til at følge med. Så lad os prøve at se, hvad vi får her. Om det bliver en god verden, jeg prøvede lige før. Og der fik jeg en verden, der bare var hav, og jeg spawnede ud midt i havet. Så det slettede jeg og startede forfra. Så nu må vi se, om det her det bliver bedre. Det er ikke så fedt at starte ud midt i havet. Der var ingen øer i nærheden. Så lad os se, om vi får et bedre spawn den her gang. Okay. Okay, der er vi det mindste på land her. Okay, så den der, den her, den er ikke så vigtig. Det er bare en readme til, hvordan The One Probe fungerer. Det er den, der viser dig, hvad du kigger på heroppe i hjørnet. Så, men I kan se, verden ser lidt anderledes ud. Træerne er runde i stedet for firkantet. Men når du så fælder et træ, for eksempel, så den log, du får i dit inventory, den vil stadigvæk være en almindelig log, ligesom I kan se her. Så er der også nogle mods i, der gør, at der er flere lyde i, der er flere dyr, der er flere forskellige typer planter og så videre, så videre. Så, men vi kigger på tingene efterhånden, som vi kommer igennem. Som sagt er den ikke så kompliceret og avanceret som mange andre modpacks, så det er rigtig godt. Jeg tror nok, der er Fast Leaf Decay med, det kan jeg ikke helt huske. Jeg tror, der er andre træer her i nærheden, så det er nok derfor, at de ikke decayer. Så I kan høre, der er nogle lyde her. Når man crafter ting, så vil der være forskellige lyde. Så vi starter bare lige med at skaffe nogle ting. Der var noget sten lige her, så jeg. Det kan vi lige tage. Og lave nogle af de her startværktøjer. Okay, hvis vi kigger herinde, så kan I vist lige få den her advancement til at gå væk. Gå lige væk. Så vi har 32 sider her, så I kan se. Det meste af det er sådan nogle dekorationsbloks. Der er også chisel med heri. Og jeg mener også, der er chisel and bits. Ja, her har jeg i hvert fald chisel. Og jeg mener, der er chisel and bits med. Ja, derovre chisel and bits. Og så er der et par andre små ting, sådan, som vi kigger på hen ad vejen. Der er bedre kister med, der er blevet nogle rygsække med. Men ingenting, der kræver strøm. Og her har vi Pam's Harvest Craft, så der er en masse forskellige typer mad, man kan lave. Så ja, men vi kigger på det efterhånden, som vi kommer igennem. Der er nogle ting, vi skal prøve at lave, og noget af det, jeg synes er rigtig spændende, det er, at der er de her chest transporters med, så vi kan lave en, vi kan, når vi finder en spawner, så kan vi faktisk samle den op og flytte den. Så vi kan lave vores egen spawnerområde, spawnersted, hvis man kan sige det sådan. Lad os tage den der med. Og lad os prøve at se, om de her blade her, de despawner, når vi tager det her ned. Fordi jeg mener, der skulle være, ja, se, der er Fast Leaf Decay. Okay. Så det gav en lille smule lag, men det er okay. Vi skal også have noget mad. Der er noget kul hernede. Der er ingen vein miner med, men der er nogle værktøjer, der gør, at grinding bliver, der bliver mindre grinding. Det vil sige, du kan f.eks. fælde et helt træ ad gangen, hvis du laver den rigtige type økse. Du kan lave en hammer, der miner 3x3. Og der er nogle andre ting. Der er også overdoubling med, så du kan fordoble dit jern og guld og så videre. Og det er gjort uden strøm, men de maskiner, der gør det, bruger kul i stedet for. Og det kommer vi selvfølgelig også til, når vi kommer så langt. Lad os bare smutte igen her. Der er en grund til at bruge en masse tid på det her. Lad os se, om vi kan finde nogle dyr. Lad os lige prøve at se. Det her, det er jo, hvor vi spawnede. Så lige se F3. Det er 1000 og minus et eller andet. Okay, nu har jeg det, hvis jeg skal finde tilbage hertil. Det ser ud, som om der er bier med fra Pam's Harvest Craft. Okay. Og I kan se bladene, de ser også lidt anderledes ud. Det er også en mod, der gør, at bladene ser anderledes ud. Men jeg kan rigtig godt lide den måde, det ser ud på. Og jeg har glædet mig til at spille den her modpack, fordi den minder mig om vanilla. Så det er rigtig fedt. Lad os se, om vi kan finde nogle dyr. Vi skal også finde noget mad. Hvad er det her? Copperleaf. Kan jeg bruge det til noget? Jeg kan lave det om til dig. Magical Brewing Cauldron. Ingen anelse om, hvad det her. Hallo?
Der er nogle fugle et eller andet sted. Der er vist også flere fugle med. Så du støder på fugle her og der. Se om vi kan finde et åbent område. Og finde. Der er også nogle... der er nogle forskellige structures, der bliver genereret. Der står en mushroom der. Så du kan finde sådan nogle structures på overfladen, hvor der er dungeons nedenunder. Så du kan finde nogle spawners og nogle forskellige tools og sådan noget. Så det glæder jeg mig også til at finde. Men jeg ved ikke, det er hvad, jeg lige skal tulle lidt rundt og se, om jeg kan finde noget... et startsted. Det kunne måske være fedt. Hvad er det der? Åh, jeg ser bladene falde ned af træerne. Det ser cool ud. Okay. Hvad har vi her? Det er bare en sø. Skal vi bruge clay? Jeg kan ikke huske, om vi skal bruge clay til noget. Jeg tror lige, jeg vil samle det her clay op. Så jeg laver lige en skovl, og så vil jeg samle det der op. Her er en af de nye dyr. Hvad er du for noget? Sid lige stille, du. Hvad står der? Magpie. Okay. Ser der noget? Der er noget jern her. Vi skal bruge to jern. Der var selvfølgelig kun én. Fordi så kan vi lave en shears, altså ligesom en saks. Og hvis vi så finder nogle får, så kan vi hurtigere få fat i en seng. Fordi så skal vi ikke slå tre får ihjel for at få tre uld. Det kan være, at vi så kun skal slå en eller to af dem. Eller klippe en eller to af dem. Lad os prøve at se. I kan også se hulerne, de bliver genereret lidt med de her stalactites og stalagmites og sådan noget. Så det er fedt nok. Se om der er noget herinde. Er monster slået til? Det skulle de gøre. Ja, jeg spiller på normal, som jeg plejer. Og grus deroppe. Lad os prøve at se, om der er noget hernede. Hallo? Jeg synes, jeg har hørt noget. Der er i hvert fald nye lyde med. Jeg kan godt lide, når de laver... Og hele måden spillet det ser ud på, det er lidt anderledes. Hvad er det her? Det er kobber. Kan vi mine det? Det kan vi godt, tror jeg. Det kunne vi godt. Hvad skal vi bruge kobber til? Vi laver en kobber ingot, og det kan vi lave om til... Nå, vi kan ikke bruge det til andet end de her tage. Tror jeg nok. Ja, så der er noget med, det hedder Not Enough Roofs, som gør, at du kan lave ligesom kobber på kanten af dit tag. Så det kan være, vi skal prøve at gøre det. Jeg tror, jeg vil mine lidt, skaffe lidt ressourcer. Jeg har godt nok ikke noget mad. Det kan godt være, vi skulle gå op og kigge efter noget mad. Jeg tror lige, jeg vil mine en lille smule og se, om jeg kan finde lidt jern og lidt ting. Og så siger den. Der er lyden, når du skifter for en værktøj og sådan noget. Det er rigtig cool. Så er tilbage om 2 sekunder. Jeg har ikke mere mad, og jeg er blevet corneret her af et skelet. Hvor blev han af? Han var lige her. Hvor gik han hen? Der er han. Don't do it! I kan se, det viser, hvor mange hitpoints du tager af et monster, når du rammer det. Der var et sted her, hvor jeg kunne komme ud. Jeg vil gerne ud af den her hule. Det er her. Okay. Kan vi komme derop på en eller anden måde? Det ville være godt. Derovre. Kan I høre hjerteslaget? Duk, fordi jeg er tæt på at dø. Det er lidt cool. Okay, lad os se, om vi kan komme ud herfra. Please don't kill me and make me green. Der er også de der blokker derovre. De giver bones, altså knogler, når du bryder dem. Og jeg fik et skull. Sådan en skeleton skull fra en af dem på et tidspunkt. Så. Men jeg har mine hernede, indtil jeg ikke havde mere mad. Og så er jeg blevet overfaldet af en creeper, den gjorde ikke noget. Og en edderkop, den gjorde heller ikke noget. Men... Hallo? Men det der skelet der, det var lidt træls. Så jeg har fået næsten en stak jern og lidt kover. Jeg tog det der lidt clay. Og så har jeg også taget noget hvad hedder det der? Kul, det var det, jeg ville sige. Nu skal vi bare finde noget. Nogle dyr et eller andet sted, så vi kan få noget at spise. Eller en anden form for mad. Måske det her. Bærbuske. Nice. De her buske, de er nice, fordi... I kan se, når jeg plukker dem, så vokser de stort set øjeblikkeligt tilbage. Hej, hvad er I? Hvad er du? Hvad står der? En robin? Nej. Så nu kan vi spise det her bær. De er rimelig gode. De giver 1,5 mad, halløjse dernede. Så det er godt. Og der kan man blive ved med at plukke her. Så jeg kan bare blive ved med at plukke, og de vil vokse igen. Og faktisk, så hvis vi har en shear, så kan vi tage de her buske med os. Jeg tror ikke, hvis jeg ødelægger dem nu.
Altså, så forsvinder det bare. Men hvis jeg har en shear, det kan være, at vi lige skal lave en. Nu brugte jeg alt min cobblestone. Ikke så godt. Jeg tror bare, jeg graver ned og finder noget cobblestone, så vi kan lave en ovn. Fordi det får vi brug for. Så det gør jeg lige, og så laver jeg en ovn, og så kommer jeg tilbage. Så, nu har det her stået kogt lidt. Bricks, hvor mange af dem? Der er en mod her i, der hedder Furnus, F-U-R-N-U-S. Og der kan du lave den her, hvor vi skal bruge nogle bricks her. Det er derfor, jeg vil koge nogle bricks. Og så en almindelig furnace, lidt kul og lidt jern. Og det er ligesom en furnace, men den er hurtigere. Og så har vi den her pulvers, som skal bruge flint og jern og sådan noget sandstone. Og den pulveriser din ore, så du får dobbelt. Så det er simpelthen en måde at overfordoble på. Hvis vi tager det her ud, og så vi laver en shear, så burde vi kunne... Så hvis vi lige tager nogle flere af de her bær, så vi har nogle. Okay, kom her. Okay, de vokser hurtigt tilbage. Fordi så kan vi nemlig gøre sådan her. Aha! Sådan. Så kan vi tage den der med. Og så får vi simpelthen bærbuskene, buslingen og de her leaves. Og de her leaves, dem kan vi sætte igen. Den der er der en grund til at tage. Sådan. Og så kan vi prøve at lave dem her. Og så tage den der. Bare lige, vi kan prøve at lave den her furnace her. Sådan, en furnus. Og hvad gør den, hvis vi sætter den? Okay, der kan vi så putte... Kan vi putte det der ind i kul. Og hvad så det her? Ja, så smelter den. Og her kan vi så opgradere den. Så speed upgrade. Så smelter den tingene hurtigere, men den bruger også mere kul. Så er der efficiency. Så bruger den mindre kul, så vi har 5 upgrade muligheder her. Så er der IO upgrades. Det er sådan, at du kan putte ting ind og ud af den. Så får du sådan nogle knapper, hvor den kan tage ting fra en side og putte ud i den anden side og sådan noget. Slot upgrade. Det gør, at den kan smelte mere end én ting ad gangen. XP, det er, at du får mere XP. Echo saves heat and progress. Det ved jeg ikke, hvad det betyder. Enables energy support. Det tror jeg så ikke, vi skal bruge. Men det er simpelthen en anden måde at bruge furnaces på. Det er rigtig fedt. Lad os se, hvor meget har vi nu? 25. Så kan vi lige så godt lige... Se, der var den der hammer der. Der er nogle af de her hammer her. Vi skal lave... Ikke en giant hammer. Nej, det var ikke det. Hvad hedder den der iron? Iron hammer. Hvad hedder den så? Der er en eller anden... Lad os se, om jeg kan huske opskriften. Det kan være, det er nemmere bare, hvis jeg prøver opskriften. Fordi jeg har set Wells Knight, som har lavet modden. Jeg har set ham spille lidt. Så hvis nu gør sådan her... Så vi gør... Nej, vi skal bruge det store crafting table. Det er vist noget med, at vi skal bruge et større crafting table på en eller anden måde. Det kan jeg ikke huske, hvordan vi laver... Crafting... Hammer crafting table. Det her skal vi lave. Og der skal vi have... En eller anden form for smooth stone. Og så en wood hammer. Hvordan laver vi det der? Det går vi bare ud af... Okay, det må vi gøre senere. For nu så tror jeg bare lige, vi laver noget armor. Sådan. Og sådan... Og en af dem der, og så kan vi lige lave sådan nogle der også. Bare så vi har lidt beskyttelse her i starten i hvert fald. Sådan. Og så kan vi bare tage de her ting med os. Hvor mange den mangler? Den blev færdig. Den mangler stadig lidt pyt med det. Tag det her med. Suit up. Det kan være, vi så lige... Jeg tror lige, jeg laver iron tools. Hvad du? Dropper du noget? XP. Ingenting. Det kan være, de droppede fjer eller et eller andet. Det ved jeg ikke. Jeg vil lige lave nogle iron tools, og så vil jeg prøve at gå lidt rundt og se, om vi kan finde et sted. Der er også et map af en art. Hvad er det nu? Nej, den hedder Atlas. Det kunne være fedt at lave det. Det her. Empty Antique Atlas. Der skal vi ned og have fat i redstone, og vi skal have fat i en bog. Fordi der er ikke journey map med den her modpack her, så det kan vi ikke bruge, men der er en anden måde at gøre det på. Så det vil jeg lige kigge på. Men først så skal jeg lave nogle tools, så skal jeg kigge mig lidt omkring, og så er jeg tilbage ved jer lige om lidt. Vi har fundet en sump her. Og så kan man høre frøer. Jeg kan ikke se dem, jeg ved ikke om de er her, eller om det er bare lyde, der bliver afspillet. Men jeg har også fundet en af de her ruiner her, der går ned på den her måde. Jeg ved ikke om nogen af jer kender dem. Vi kan prøve at tage et hurtigt kig. Jeg tror ikke, vi skal undersøge det hele lige nu, fordi... Det er lidt farligt hernede. Der er en masse spawners og sådan noget. Men vi kan lige prøve at tage et hurtigt kig. Det er ligesom sådan en... hvad skal man kalde det? Det er lidt...
labyrintagtigt herinde. Jeg hader labyrinter. Men der er spawner, så der er kister herinde med loot i og sådan noget, så det kan jo være, at vi fandt noget heldigt her i starten. Vi kan i hvert fald lige tjekke. Hallo? Hvad gør det her? Det er en trappe. Godt, lad os prøve at gå længere ned. Jeg skal også have fundet noget redstone på et tidspunkt. Ej, ikke nok med, at det er en labyrint. Det er også en labyrint, der går op og ned. Det kan det jo endnu være. Der skal vi bruge sådan en der. Hvad er der heromme? What the? Hvad? Okay, ja. Der er giftige edderkopper hernede, hvilket er træls. Oh, vi skal lige spise. Så skal jeg ikke rende rundt med et edderkopperøje i min lomme. Det er lidt ulækkert. Hvad er der herinde? Er der noget herinde i den der? Hvad er det? Er der obsidian inde i den her? Hvad er det her? Det er som om, der er obsidian inde i den her. Hvorfor er der det? Det ved jeg ikke. Vi skulle bruge noget sandstone, faktisk. Hå, hej med dig. Har du lyst til at... Vi kan prøve at se, når han springer i luften. Det ser lidt sjovt ud, faktisk. Lad os prøve at gøre det. Så falder der alt muligt i luften. Jeg ved ikke, hvad det skal forestille at være. Lad os prøve at komme af med nogen. Se, om vi kan få noget almindelig sandstone. Sådan. Det skulle vi jo bruge til den der pulvers-ting. Hvad er det her? Det er smooth sandstone. Er der ikke bare almindelig sandstone? Hvor mange skal vi bruge? Vi skal vist bruge 4, skulle vi ikke? Nu har vi 4. Godt. Jeg tror lige, jeg skal af med noget af alt det her skrald, jeg render rundt med en masse ting. Huckleberry bushlings. Jeg tror, vi finder flere af de der buske, så lad os bare komme af med alle de her. Jeg samlede nogle af de her ting op. De der buske. Og så fandt jeg en ko, som jeg myrdificerede. Der var nogle æggeskaller. Jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge dem til. En pil. En crafting table. Den der er væk. Okay. Jeg nu samler alt muligt skrald op. Jeg vil bare se, om vi kunne finde et eller andet herinde. Bare en kiste eller noget. Hej. Bum. Okay. Der var i hvert fald en spawner derom med de der smadrede kopper i. Så vi kan finde et eller andet. Det her, det er nogle underlige rum. Jeg ved ikke, hvorfor der er de her søjler med obsidian i. Hallo? Den er vist rimelig stor, den her. Hej. Skal vi spise? Okay. Det lyder som om, der er edderkopper her i nærheden. Kunne I høre dem falde? Så tager de der snor der, så vi kan lave en bue. Smadre dem der, så vi kan komme forbi. Kan vi grave os ned, eller? Det ser ikke ud, som om der er noget dernede. Det kan være, vi kan komme derop. Lad os se. Jeg skal altså af med alt det her. Væk. Smooth, væk. Vi kan bruge det der måske til at komme op her. Jeg kan høre edderkopperne. Hvor er I henne? Der er en zombie. Hej. Hej, Mr. Zombie. Og der er en ven. Det kan være, der er en zombie-spawner herom. Hov. Ups. Ja, det tror jeg, der er. Okay, det her, det er ikke så godt. Okay, det var lige en paniksten, så jeg kunne få lov til at heale herom. Der må være en zombie-spawner herom. Oh. Det var vist fra asken til ilden, det her. Okay, vi skal heale igen. Det ville være fedt at dø hernede, hva'? Det var ironisk ført. Ej, der er en mere. Okay, jeg tror lige, vi lukker der. Og så skal vi nok gå den anden vej rundt og se, om vi kan finde den der zombie-spawner. Jeg skal også lige heale op. Det går ikke så godt for mit hold, det her. Eller så skal vi bare ud herfra, og så kigge på det her, når vi har noget mere plads i vores inventory. Det kan være, vi skal gøre det. Kan jeg komme ud? Lad os se, hvor det her det går hen. Det er bare en almindelig hule. Okay. Jeg vil lige se, om jeg kan finde ud hernede fra, og så komme tilbage til jer. Vi skal også have fundet et sted at bo. Bare et eller andet. Jeg ved ikke, hvad det skal være endnu. Men det må vi finde ud af. Men først så skal jeg lige ud af den her hule. Forresten, I kan lige se dem her. Se, den droppede en knogle, den der. Så det er sådan lidt specielt, at du kan finde knogler på den her måde. Så yes, jeg vil mine lidt mere. Prøv at se den her. Det er en snegl. Gør du? Hvad gør den?
snail shell. Hvad kan jeg bruge den til? Jeg kan ikke bruge den til noget. Kan man sætte den på væggen, eller kan jeg spise den? Okay, jeg ved ikke, hvad det var. Vi skal væk herfra nu. Hvor er du? Fihan. Droppede ingenting. Sneglen dropper ikke engang XP. Okay, jeg fandt en heksehytte lige herovre. Den er lige derhen. Jeg skal ikke bruge en heksehytte sådan noget. Jeg vil bare lige vise de der snegle der, og der er nogle skumle lyde her der. Det skal vi nok komme til op. Der er heksehytten. Hov, der er en guldsmed. Kan jeg ikke få lov til at spise den her, eller? Så spillet det lagger lidt. Guldsmeden hang stille i luften. Ja, jeg leder videre. Her er en masse underlige dyr. Det her, det er sådan en besvimende ged. Fainting doe. Dropper du noget? Hallo? Kom her. Jeg er ikke færdig med at myrde dig. Hallo? Kom tilbage. Jeg skal myrde dig, til du dør af det. Sommerfugl. Nå, den vil ikke dø. Lad os lige samle nogle af de her bær op, fordi jeg vil jo tør for mad. Her er en ko. Der løber han stadigvæk. Han er stadigvæk vildt forvirret. Eller hvad hed den? Vi fik læder i hvert fald. Det hedder en Frisian Bull, altså en tyr. Angriber den mig så? Au, det gør den! Hjælp! Jeg støver jo rimeligt, at tyren angriber mig, bare fordi jeg stikker et svær i ham. Det synes jeg ikke, han kan være bekendt. Der er den der forvirrede lille ged. Hvad dropper du? Chavon? Chavon? Jeg ved ikke, hvad det er, men det var rot. Great White Trillium. Okay. Jeg elsker, der er så meget liv her. Der er en mere ged deroppe. Der er ingen grund til at gå op og stikke den. Der er et eller andet der, og der er et eller andet derovre. Jeg ved ikke, hvad nogle af de her ting det er. Lad os prøve at se, hvad det her det er for noget. Hallo? Der er en cirkel af sten, og så er der en søjle her i midten. Tror jeg, der er noget inde i den? Eller under neden? Der er ikke noget ind med mig her. Nej, den er kun 2x2. Jeg ved ikke, hvad det her det er. Lad os se. Jeg gør lige sådan her. Så har vi lige koordinaterne, hvis nu vi senere skulle finde ud af, hvad det var, og så komme tilbage, hvis det er noget sjældent. Hvor jeg har fået et æg. Kyl. Vi fik ikke nogen Robin ud af det. Okay. What? Hvem sagde noget? Der er så mange lyde. Jeg ved ikke, hvad de betyder. Hvad er det her? Hallo? Er det et stort dødt træ, eller hvad er det? Det ser underligt ud. Okay. Men det var tæt på det andet der. Vi har et screenshot af det. Jeg løber bare videre, så jeg kan finde et eller andet interessant sted, eller bare et eller andet interessant. Jeg synes, det er hyggeligt bare at løbe rundt, specielt når det er ny terræn generation på den her måde, og alle mulige nye lyde og ting og sådan noget. Det er spændende, jeg elsker Minecraft. Prøv at se det her. Det er, vi var lige derovre før. Det her, det er bone blocks. De her, de findes også i vanilla Minecraft. De spawner typisk under jorden, hvor det er ligesom skelettet fra et eller andet stort dyr. Men her ligger den simpelthen på overfladen. Og der er ikke noget specielt ved det, udover at det her, det er bone blocks. Og de bliver simpelthen til bone meal. Så hvis vi på et tidspunkt skal bruge bone meal til til at få noget mad eller noget andet, så de her blokke her, de er fantastiske. Så jeg vil lige tage nogle af dem, inden jeg løber videre. Jeg leder stadigvæk efter nogle får. Jeg har ikke set det eneste får endnu. Jeg har heller ikke set nogle gris. Jeg har set en masse fugle og et par underlige køer og sådan noget. Men ellers, ja, jeg samler lige dem her op. Der er et tag af et eller andet derovre, tror jeg. Lad os prøve at gå og se, hvad det er. Hej, hvad er du? Hov, jeg nåede ikke at se det. Hvad hedder du? Jeg kan ikke nå at læse det. Nå, pyt, vi møder nok en senere også. Var det ikke herovre, eller gik jeg tilbage nu? Hvor er det der? Hvad? Hvem? Hvem slår? Der er skelet. Okay. En usynlig angriber. Så der var det egentlig ingen grund til, at... Nej, vi kan bare lave... Okay, så der er ingen grund til at gemme på de her knogler, når vi har alt det der... alle de her boneblokke. Jeg tog bare en stak af dem. Jeg kan ikke blive ved med at ødelægge dem, så... Hvad er det her for et hus? Er det en village, tror jeg?
Og der var også et eller andet derovre. Hvad er det? Er det? Jeg ved ikke, hvad noget som helst er, men det er cool. Alt nyt er cool, synes jeg. Der er et eller andet nedlagt hus her. Tror jeg, der er en seng herinde? Hallo? Er der nogen hjemme? Der er spindelvævs. Hallo? Okay, der er indretningsarkitekten, der er gået lidt galt i byen her. Hallo? Er der noget heroppe ovenpå? Der er ikke noget. Okay. Man kan måske reparere det her hus, det ved jeg ikke. Hvad var det mere, vi så? Vi så også noget derovre. Hvad er det? Lad os lige komme væk med den der og den der. Emeltøjerne og hvad rod? Kan I se nogle får? Jeg kan stadig ikke se nogle får. Det er underligt, at jeg ikke har set et eneste får. Prøv at se her. Der er sådan nogle ræder. Se, en nest, altså en fuglerede. Og så kan man få et æg. Det her det er så fra en pigeon, altså en due. Og så kan vi kø, og så er der 10% chance for, at du får en fugl ud af det. Så den måde kan du også få det på. Lad os prøve at rende over og se, hvad det her over det er. Se om vi kan. Nej, du ser mig ikke, zombie. Er jeg not here? Der er en... Wow! Hvad er det for en turbo creeper? Jeg tror, der er nogle lag spikes her og der. Der er flere af de der buske. Glimrende. Så kan vi få noget mere mad. Hvad er det her? Et eller andet, der er gået helt i stykker. Er der nogle kister herinde måske? Prøv at lyse lidt op. Hvad er der herinde? Her er... Oh shoot, der bor en allerede. Hallo? Undskyld mig. Kan du... Han sidder fast i det der. Glimrende. Okay. Jeg synes, jeg så noget heroppe uden for vinduet. Kan det passe? Hvad er det her? Oh, der er noget rødt dernede. Og en stige, der går ikke i stedet. Hvad er det i dag, den her? Der er charcoal. Det gider vi ikke have. Kan vi komme derop på en eller anden måde? Jeg skal lige forbi her. Det er jo spændende, hvad det her det er. Kan vi komme ind? Det kan være, vi skal gå igennem her, måske. Er det her uld? Det er uldblokke. Så kan vi lave en seng. Det er jo fantastisk. Så slipper vi for at skal lede efter flere af de der får. Og der er mere herover. Og hvad er der heromme? Der er et skelet derover. Nej. Du missede. Øj, og så kravler han op i væggen. Snyd! Parkour-skelet. Jeg kan ikke magte det. Gå lige væk med den der. Dem skal vi bruge. Nej, jeg kan tage nogle flere derover. Jeg bliver lidt distraheret, som I nok kan høre. Det er et underligt sted, det her. Der er en... Der er bookcases her. Dem skal vi også bruge. Det havde jeg ikke engang set. Og der er en ovn med ild i. Der er ikke noget i den godt nok, men der er bookcases. Jeg samlede ikke engang bøgerne op. Dem skal vi have. Væk med dem der. Og der er flere herovre. Der er ikke noget i dem. Lad os tage de her bøger her. Hvad samler jeg nu op? Sådan. Så vi kan få lavet nogle af de der andre ting. Er der noget hernede? What? Jeg er lidt bange. Hvad står der? Stone bricks? Nå, det er fordi, der... Hvis du står på en blok, hvor der er de her, så miner du helt vildt langsomt. Der er flere bookcases her. Det kan være, vi måske får nok til et helt enchantment setup. Der skal vi bruge 45 af de her bookcases. Det kan være, jeg skal undersøge det her lidt mere off-cam. Men det er da interessant. Det kan også være, at jeg skulle se at få lavet mig en seng, eller det vil blive... Det vil blive dag. Okay, hvad er det her? Det ligner mad. Der er nok en af de der gardens der, som jeg kom til at smadre, da jeg slås ned med skelettet. Okay. Det er ikke et særligt sikkert hus, det her. Lad os se, om vi har det, så vi kan lave en...
En seng. Bare så vi kan sætte vores spawn forhåbentlig, inden det bliver dag. Så hvis vi nu gør sådan her. Sådan. Og sådan. Okay. Og så stiller den her. Så kan vi sove. Sweet dreams. Så har vi i hvert fald sat vores spawn her. Okay. Så kan jeg samle. Så kan jeg lave nogle kister og stille nogle ting her. Lad os lige se. Yes. Jeg rydder lige op i mit inventory. Jeg tager 2 sekunder. Så har jeg fået ryddet lidt op i mit inventory her. Så vi har lavet den der furnus der. Som I kan huske. Den her gut her. Den lavede vi tidligere. Nu skal vi så prøve at lige lave den her pulver. Så skal vi bruge sandstone. Og flint, det her lige hentet. Så lad os prøve at se. Vi skal bruge 2 flint. Og det der sandstone og jern. Og en ovn. Jeg samlede nogle af dem op, der var her. Kan jeg crafte den nu? Det kan vi. Pulvers. Okay, så lad os putte de der ting tilbage igen. Så præcis, vi stiller den der. Så vi stiller den der. Der. Okay. Så kan vi tage noget. Lad os tage det her iron ore. Og hvis vi tager noget kul. Okay, kan vi så smide det der ind i? Det kan vi godt. Smide det der ind i dernede. Hvad er den der til? Det er også, så kan vi putte 2 slakker ind. Okay, det er cool. Speed 1, fuel consumption 1. Okay, det er fordi vi ikke har opgraderet den på nogen måde. Okay, så får vi iron dust. Det kan jeg så tage ud, fordi den laver en af dem her. En ore om til 2 dust. Joink. Og det kan vi så smide ind i den her. Og så får vi så en ingot ud af den. Det er det samme. Godt nok. Så den her, den kan stå og overfordoble. Det er rigtig cool. Jeg tror sådan set ikke. Jeg ved ikke, om vi kan. Kan vi plante de her herinde, eller skal de. Det kan vi godt. Lad os prøve at se, hvad der sker, hvis vi. Du skal lige gå væk. Nå, det er fordi, jeg står på den her. Det her sted her, det har set bedre dage. Men det er måske et godt sted lige at, at starte. Og, jeg mener at slutte det her første afsnit. Ja, se. De vokser allerede buske. Bær. Hvad er det der? Grape seeds. Grape? Er der grapes med? P. Nå, det er okay. Det er alt det der Pam's Harvest. Altså. Det har jeg aldrig givet. Jeg har aldrig givet at lave alle mulige forskellige mad. Det er nogen, der synes er sjovt. Og det er fint. Jeg er ikke en af dem. Men det er jo fint nok. Det er forskellige, hvad vi synes er fedt. Men jeg tror sådan set, at jeg vil stoppe for nu. Vi har fået nået nogle ting her, og jeg synes, at jeg synes, det lyder. Det ser ud til at være en spændende modpack. Vi må prøve at kigge lidt mere på nogle andre ting. Vi skal have lavet en backpack, og vi skal have lavet et bedre sted at bo end det her, og alle mulige andre ting. Men det her, det var godt sted at slutte, synes jeg, i vores første afsnit. Mange tak, fordi du kiggede med. Hvis du kunne lide episoden, så tryk på like-knappen dernede. Jeg beder normalt ikke om likes, men nu synes jeg, det er en ny første afsnit af en ny serie, så kan vi godt. Ja, og hvis I har lyst til at se mere, så kan I selvfølgelig skrive det og sådan noget. Så tak, fordi du så med. Pas på dig selv og hinanden, og så ses vi næste gang. Hej hej. Der er noget deroppe også. Nå, hej hej.